Hej, det her, det... Nå, det... Oh, Kasper! Sebastian, det er dårligt. Nej, jeg gider ikke. Sebastian! Nu kommer du fandme op! Sådan der. Vi filmer altså til vores første video. Det her, det er en YouTube-kanal, der hedder AarsFDF, og det har vi valgt at kalde den, fordi vi skal have nogle mærker. Og det er faktisk ret hårdt. Ja, det er faktisk pisse hårdt. Vi skal have sådan en YouTube-kanal op i løbet minimum af... Minimum 2 måneder mere. Ja, minimum 2 måneder. Hvor vi så skal hvor vi så skal snakke om en masse ting. Måske lave et eller andet. Ja. Vi kan vise jer, hvordan man starter båd. Måske kan gøre det engang. Hvad? Hvordan man laver båd. Okay, ja, det kan godt være. Først så har vi lige en navneoprumning. Jeg hedder Claus, og jeg er 14 år gammel, og jeg har gået til FDF i 5 år eller sådan noget. Ja, og jeg hedder Sebastian eller det er Balle. Det er pis, ja, det er godt, pis på det, og så er jeg nok gået til FDF i 7 år. Hvad gammel er du så? Ej, jeg er 14. Jeg bliver 15. En for de næste 2 måneder. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nå, kom. Ja, jeg hedder Kasper, jeg er 13, og jeg er også gået til FDF, fordi jeg er 5 år eller sådan noget. Ja, det kan godt være, at I undrer os lidt, at vi er 85 år, men det er til det vores kreds, der er det. Det er ikke også bare roligt. Bare roligt. Og vi har også et link til vores FDF-års hjemmeside. Ja, den smider vi et link til. Den er i description. Ja. Ja, han lige lidt en... Jeg ved ikke, hvor... Nedenunder os! Nedenunder. Ej. Ja, vi ses. Halløj.